na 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 na. Det er fantastisk, og nu bliver det svært. Nu skal I faktisk slippe jeres højre hånd omkring øl. Jeg ved godt, det er hårdt, men nu skal man slippe højre hånd eller venstre hånd. Det er ligegyldigt, man skal bare slippe hånden. Og så skal man prøve at sætte hænderne sammen. Mærk sveden, kommer rammerne. Hvis det er dansker, så er det okay. Det er helt fair, vis jer. 2. Na. Ja. Na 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 na.